Hi. Du calls me over, Isaac. Åh, fuck yeah! Har du tøjet på det? Hvad fanden kunne I få lagt chef til det også? Det er jo sandt for ældre. Hej, pænt goddag. Og tak for hjælpen. Det var kæmpe server. Er det så? Ja, han har en over på det. Hold kæft, hvor er I en røvhuller, mand. Han er jeg ikke glad for det. Nu kommer John, mand. Nej, men du har talent. Du har talent på det der område. Lars, you just got punked. Næste gang vi mangler noget computer. Hold kæft, mand. Ej, da. Det er fandme, at jeg vil her. Hvad fanden er det? Nå, jamen, tak skal I have, gutter. Det var så. Du troede lige, du skulle have det største sal. Nej, mand, det var John ikke, altså. Ja, præcis. Var det Præcis. fint? Ja, det var sgu fint. Og chaufføren var flink og så videre. Ja, vi sad fra en ministerbil. Okay. Åh, hvor godt. Det ved jeg ikke, det er nok... Det er noget med, at vi ved, at du kunne gøre det samme. Nå, jamen lad os komme ned og hilse på drengene og få et glas champagne. Jo, tak. You just got punked. Så meget. Ja. Vi skulle lige stå og høre din salgstale. Ja, han har talent. Det har han ikke. Ej, det kommer du til at høre for. Det kommer du til at høre for i mange år, det der. Jeg blev fuld. Har du skrevet noget ned? Det var meget lige. Jeg kan lige godt trække bukser ned, så I kommer ud af alle sammen.